Er du usikker ved nethandel, så hør godt efter nu. Det vigtigste du skal se efter på en hjemmeside, er om dette tegn er synligt på hjemmesiden. Dette tegn betyder sikker e-handel, hvilket vil sige, at hjemmesiden er godkendt af e-handelsfonden, som jævnligt foretager stikprøver, så du kan være helt sikker i din handel. Du skal ikke være bange for at indtaste dine personlige data og betalingsdata i købsprocessen, for hvis hjemmesiden er godkendt af e-handelsfonden, så kan du være sikker på, at de overholder persondataloven, og dine personlige data bliver trygt beskyttet. Inden du godkender din bestilling, kan det være en god idé, at du går ind på Trustpilot og tjekker, hvad andre kunder mener om den hjemmeside, du skal til at bestille på. Er du ikke tilfreds med varen, så bare rolig. Uanset hvilken hjemmeside du handler på, så kan du være sikker på, at du minimum har 14 dages returret fra den dag, du modtager varen. Og hvis du er rigtig heldig, så har den hjemmeside, du handler på, forlænget denne returret, så du kan være helt sikker på, at du er tilfreds med varen. Føler du dig stadig ikke helt sikker, så gå ind på dr.dk/sikker e-handel og find mere info.